Hej alle sammen. Vi læser denne uge historien om, hvordan Jakob rejser til Haran. Vi begynder med den kendte drøm og slutter med, at Jakob rejser på vejen igen. Vi vil gerne tale om en element, som kommer frem flere gange i vores afsnit. Det begynder med, at når han rejser, så lægger han helt alene på vejen. Han lægger sig og tager nogen af stedets sten under sit hoved. Jeg husker, som barn havde vi den kendte midrash, at Jakob havde flere sten under hovedet, for det står af stedets sten. Men så til sidst, efter han stod op om morgenen, så står der, at han tog stenen, som han havde lagt ved sit hoved. Så der var flere sten i starten, og så kun en til sidst. Mindre er så nødt til at forklare denne slags ting. Og de siger, at de sten kæmpede for retten at være under Jakobs hoved, at Gud gjorde en mirakel, så de blev til en sten til sidst. Men vi kan se, at det er noget, som fylder og har en betydning. Med det der med de sten, at så senere den sten tager han, og han bygger det som et støtte. Noget, som man skal vende tilbage til, noget, man skal huske, og har sådan et bestemt sted. Det er særligt interessant, fordi også i afslutningen af ugens afsnit, slutningen af Vayetze, har vi igen præcis de samme elementer. Denne gang, når Jakob er på vej tilbage, Laban løber efter ham, og til sidst så indgår de en pagt. Og Jakob tager en sten og rejste den som en støtte, ligesom han gjorde før. Og så endnu mere, han siger også til sin bror, tag nogle sten, og de tog nogle sten og lavede en høj. Så det er både en høj af sten med flertal, og også en sten, som vil være en støtte. Vi ser flere sten og en sten i starten, vi ser en sten og flere sten, og til sidst i afsnittet. Så det der sten fylder virkelig meget. Hvis det ikke er nok, selvfølgelig har vi også den meget kendte historie mellem Rakel og Jakob. Jakob har lige haft en oplevelse med sten, men når han kommer til Haran, så møder han Rakel ved brønden, som er dækket med en stor sten, hvor alle skulle rulle det sammen. Og så spørger Jakob, hvorfor er det ikke gør det? De forklarer mig, at de gør det kun, når alle er kommet. Og så bruger han sine kræfter og flytter den sten. Hver historie fortjener sin egen fortælling og forklaring. Det er ikke det, jeg vil tale om. Men denne element er noget, som vi skal være bevidst om. Det at man har Toren taler om et element, som er essentielt i den person. Jeg vil sige, her hos Jakob lærer vi, at sten er noget essentielt. At han efterlader en sten, at sten har en betydning, så mere kun end noget meget teknisk og fysisk. Jeg kan ikke være med at tænke, at også senere hen, når man taler om en alder, så siger Toren, Misvach og Vanim Tarseli, alderet skal være bygget af sten. Sten som et noget, som er rå, som ikke er nem at bruge, som kan være tung, stor, men noget, som kan også være meget, meget imponerende. Kan vi være opmærksom på sten? Kan vi se muligheden, som ligger ved stenene, som ligger udenfor? Jeg tror, det er noget, som måske Toren her åbner os også til, og fortæller os noget om Jakob. Det var noget, Jakob gjorde. Han var tæt på jorden, og følte stenene. Kunne se, hvad en sten, hvordan den kan bruges, og hvad kan det blive? Han kan sige en støtte. Han kan sige en pagt. Han kan sige en sten, som noget, som står til at stoppe en brønd, til at lukke på den. Men han kan også sige muligheden med at åbne. Jakob kigger på stenene og ser noget ekstraordinært. Kan vi gøre det samme? Gå ud, måske i dag, i morgen, og kig på de sten, vi har rundt omkring. Kan de måske have en betydning? Er der noget særligt i dem? Kan vi se dybere på en måde, som måske
Jakob gjorde. Og måske så jeg tror jeg vil afslutte med de meget kendte ord man har i sangen om Jerusalems mor med Amakotel, hvor man siger Yesh anashim im lev shel even, yesh avanim im lev adam. Man har menneske som har et hjerte som sten, og man har nogle sten som har et menneskeligt hjerte. Ja, lad os lytte også og se stenene rundt omkring os. Shabbat shalom.